Så hvis vi skal tale lidt om grebet, så har jeg et par få ting, som jeg synes er et godt udgangspunkt at have. Det betyder ikke nødvendigvis, at du skal holde på den her måde. Der er rigtig, rigtig mange dygtige golfspillere, som har spillet golf med forskellige greb. Men et godt udgangspunkt, hvis du ikke har et udgangspunkt, det vil være at putte køllen i fingrene på din venstre hånd. Og så gemme din venstre tommelfinger med din højre hånd. Det gør, at din håndled bliver forholdsvis mobil i løbet af svinget. Det hjælper dig med noget fart. Det hjælper med, at du kan hængsle, som du bør. En god måde faktisk at gøre det her på som et udgangspunkt, det er at gøre som vane, inden du slår. Og stille dig her. Og så have vendt køllen den her vej væk fra dig. Så sådan her. Det gør det markant nemmere for dig faktisk, hvis du sidder og kigger, hvis du kigger her fra mig bagfra. Og holde køllen i fingrene. Det du skal sikre dig, når du gør det, det er, at slagfladen eller linjerne på slagfladen peger lige ud foran dig, og i samme retning, der peger din håndryg her. Når du så tager køllen foran dig, så burde du have en tommelfinger, der sidder lige ned ad højre side af skaftet, og så burde køllen helt automatisk have sat sig ind i fingrene på din venstre hånd. Derfra, der sørger du for at gemme den her tommelfinger væk med den her lille lomme, du har her. Det ser næsten ud, som om den er lavet til at passe lige indover, hvor du holder. I sidste ende, der burde det give dig et V, her mellem venstre pegefinger og venstre tommelfinger, som peger et eller andet sted op mellem højre kraveben og højre skulder. Og det samme burde ske for din højre hånd. Der burde være et V, som peger et eller andet sted mellem dit højre kraveben og, din højre skulder. Og det er i hvert fald et rigtig godt udgangspunkt for grebet. Så kan man lave små justeringer derfra.